Så starter vi sgu. Så skal der sgu være lidt bajer i huset der. Så prøver vi lige at drikke den her. Det smager sgu meget godt. Vi tager en til. Så skal vi sgu lige prøve at tage en flaskeøl her. Vi ser hvordan det går. Skål. Det er sgu meget godt. Vi drikker sgu lige en dåsepilsner her. Vi skal prøve lige at se om vi kan gøre det på en god tid. Så vi prøver lige at gøre så hurtigt vi kan. Skål. Det var sgu udmærket. Det var, vi skulle tage en senere. Skål på det. Professor Anders. Jeg skiller ved. Jeg får det jo inden af det.